resultat med tilbage til Mastaya om en lille uges tid. Og det kunne også godt indikere, at han selvfølgelig i høj grad vil forsøge at... Det er meget for fat i den. Der er plads ude i højre siden. Suárez, god første berøring, og så afslutningen, der scorer ingen. Der er spillet 6 minutter og 18 sekunder, og så gør de alvor af favoritrollen Barcelona. Han skal ikke have mere plads end det der. Han får faktisk for meget. Tempoløb, som sker her fra Neymar. Altså det er jo faktisk 30-35 meter ned, og hele tiden undervejs ved, hvor Suárez er. Han behøver ikke kigge om. Det er rigtig godt afsluttet, men meget sker jo egentlig her. Noget af det, alle hold, de ved med Barcelona, altså de vil gerne have den i omstillingen her. Det er de så farlige. Matt Ryan, jamen han ved jo også, altså det er der på langt hjørne, at de fleste angriber gerne vil afslutte. Ja, det starter altså med et katastrofalt boldtab op på midten af Gomez. I det generelt bare som modstanderhold, uanset om hjemme eller ude. Et er, at man kan være god rent taktisk til at lave sideforskydninger. Lad os lige tage den her med, for den står 2-0! Og det er klasse eksekveret igen. Den første, den var flot. Den her, den er fremragende for Luis Suárez. Det er så flot. Her. Selvfølgelig godt lavet af Suárez. Men afleveringen, der kommer her fra Busquets, den er god. Vi ser, at han ikke er offside. Den der tilbage, så er tredje og næstsidste fod, er lige så god egentlig som afslutningen her. Men fabelagtig er Neymar også. Et af, at præcision, han får ligesom dæmpet bolden tilbage her. Nej, det er Vidal. Det er fremragende lavet. Ja, det er altså to gode første berøringer, det der. Ja, det er det. Busquets til Iniesta. Så sætter han altså fart. Der kommer temposkiftet. Ej, hvor er det lækkert. Det er fuldstændig sindssygt, det her. Hvor er det bare telepatisk, det de leverer og demonstrerer. I dag Barcelona 3-0. Vi er endnu ikke rundet den halve time. Det er til at straffe Sparkfeldt. Jeg er lidt tvivl over, at der er et gram af tilfældighed i den sidste sekvens, hvor den ender over ved Messi. Fyld ind her. Er det godt? Nej, det er fuldstændig med vilje fra Suárez også, at bolden kører. Fordi vi er derinde. Ved du hvad? De er jo numerisk egentlig i overtal Valencia. Men mange af de løb, der kommer egentlig også fra Messi, som har udgangspunktet ude på kanten som sådan. Det er jo et løb, der kommer ind centralt fra en 8 eller en 10'er position, hvor han ender inde, helt inde ved Matt Ryan, som bare kan vente. Ja, det der, det ligner altså en skolegårdsscoring. Stille og roligt vipper han den køligt over i sidenettet. Og så er Suárez afsted. Så er der fri bane. Der er 50 meter løb, og Messi byder sig til derinde. Og så ved vi godt, hvad der sker. Nej! Hvordan brænder han den? Han får mange nemmere bolde. Og man kan se det. Det er et af de steder, hvor han har størst problemer, simpelthen på grund af sproget, hvor... God aflevering i dybden igen. Øj, hvor er det godt taget ned, det der Messi. Han skal ikke kaste straffe. Jo, han får det. Så er det rødt kort også. Spørgsmålet er, om får de Mustafi. Og det bliver rødt kort. Og det er slemt. Altså nøj for, at det her er slemt for... Og jeg er spændt på at se den. Jeg tror faktisk, at han har en sag. Vi ser, at han er ikke offside-mæssigt lige på kanten, men han er onside. Og straffespark er der. Han rammer ikke kuglen. Det tror jeg ikke, han gør. Nej, det tror jeg faktisk, du har ret i. Jo, han gør faktisk til sidst. Nej, ved du hvad? Der er ikke nogen forseelse her.
kommer ind til allersidst, får fat i bolden til sidst. Ja. Nej, det er der ikke. Det er en fejl med et skridt tilløb nærmest. Så er duellen altså i gang. Så med de gamle Western-dage. Der! Oi! Der brænder han. Og så lige en sidste afslutning. Mærkværdig tilløb. Det vil blive diskuteret, det der. Var det... Og det er svært, ja, men jeg er svært ved at forstå det. Altså, hvad skulle fordelen i at lave? Jamen, det er jo et etfods tilløb. Selvfølgelig sidder den meget yderligere. Det er tæt på, den går ind også, men selvfølgelig diskussionen vil være omkring den arrogance, der er omkring Neymar. Det med, at han måske ikke altid har respekten. Men det her, det er stærkt. Det er stærkt af Suárez Mustafi, som har fået det røde kort, blev fuldstændig sat. Alt blev gjort rigtigt. Messi forsøger at sparke tilbage. Derfra, hvor bolden egentlig kommer. Usædvanligt faktisk, at han ikke scorer. Men det siger altså lidt om den her første halvleg. Den er slut. Busquets. Ja, godt brugt kroppen, og så lægger han den til rette. Og det er ikke slut endnu. Skydeteltet fortsætter, og det er Busquets, der retfærdigvis får lov til at afslutte det her angreb efter. Ja, retfærdigvis kan man sige, fordi at han står for alt det her. Det er ham, der ligesom blev arkitekten bag angrebet, men det er også den forkerte mand, der afslutter til sidst. Ender jo i en position, hvor han meget sjældent er. Og bliver også en svær bold at se, da den hopper den. Og være med til at spille semifinalen, mens resten af Real Madrid-spillerne sidder derhjemme og kigger på. Her var Messi selv fart! Tæt på. Lækkert forarbejde, og det er kun det sidste, der mangler. Han ikke rammer mål i den her position, men hvor er det elegant. Altså det ene mellem to spillere. Og den der, den er så velkendt. Har scoret så mange mål på den her. Har jo undervejs haft mange kantspillere i brug, haft backs. Messi, og så kommer det anden scoring i aften, og han fik lige rettet sigtekornet lidt til for et øjeblik siden. Da han ikke lignede sig selv, det gør han til gengæld her. 4-0 til Barcelona. Klask, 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 klask. Fordi det er mellemrum, som stort set ikke er der. Det er første gangs aflevering, der er masser af tempo. Det er den der, det løb i ryggen på hinanden. Og det der, det er den helt klassiske Messi. Bortset fra, det blev i kort hjørne tilbage fra der, hvor han egentlig kommer fra. Men igen er det altså Suárez, der med en lækker lille heldetalje her skaber chancen. Kreatøren til den anden kreatør. Og to Valencia-spillere. Så er det Adriano, vi skal ind. Og får lidt spilletid her, hvor vi får en afslutning. En scoring! Yep, der kom udebanemålet til Valencia. Nej, den er annulleret. Kald for offside. Oj, Chadisov ellers. For det er godt spillet, angrebet er godt. Godt overblik fra Figoli, tror jeg, der lidt siger angreb. Den der, jeg ser måske lige ud, som om han er... Jaguar foran den. Ja, her ser vi den måske bedre. Er i offside, men... Chadisov, der ligger den ind til Rodrigo, og det, ja. Den er fin nok. Og det har været fejl på fejl. Altså det er jo også et hold, som virkelig mangler selvtillid. Træffer de forkerte beslutninger. Messi vinder den tilbage i feltet. Og afslutter og scorer. Og det er altså helt, helt eksemplarisk for det, de har gjort i aften, Barcelona. De er vilde mere end Valencia, og de er presset. Og de er... Spørgsmålet er, om det går 2 sekunder fra, de mister bolden her til Messi hakker på kast. Okay. Matt Ryan. Vi kan se den her. Bum. 1-2. Og Ryan skal gøre bedre her. Kommer godt og knaldhårdt. Kommer knaldhårdt her ned ved forreste stolpe. Og
Og jo, selvfølgelig, hvor bolden ikke går ind her, men altså, det er det, der sker her, der er helt klassisk, og det er jo fra stjernen Ort Malle, som også deltager i det her genpres, altså ved det her. Altså, det blev nærmest den gnist, der skal antændes i det øjeblik, man har mistet i anden halvleg. Hvor vi også er retfærdigvis, må sige, en fejldom. Messi er Barcelona-spiller med feltet her, kommer ja. Der endnu en, og det er Luis Suárez, der tager løbet for kreditten. Han investerer altså med de her løb ind i feltet, og det er ikke tilfældigt, at han er der, hvor det gør rigtig ondt, og han er der, hvor ingen andre er. Og fik sagt andet mål selvfølgelig, sit hat-trick i aften. Ja, det er også så arvet med Norden, der også pege ind i ryggen af Ruben Veso, tror jeg det er. Som ikke kan nå op og fremragende hætte ind også. Godt kommet op også. Lækkert angreb, og fra en meget, meget spids vinkel lukker. Ja, det er altid en god diskussion, når man skal tage hensyn til modstanderne. Ej, her! Hvor er det fremragende. Her tager Suárez ingen hensyn overhovedet. Endnu en gang klasker han den ind. Og hvor er han dog bare en fantastisk angriber. Måske den bedste. Det er så om, jamen, hvor tæt er min modspiller på mig. Afleveringen ned her. Når jeg kom på den rigtige side også. Ved, hvor kassen er. Og det tørre hug langs jorden. Ej, det kan jo ikke gøres mere resolut end det der. Og den der som keeper, vil man jo tænke her, vil Suárez forsøge at sparke den tilbage, fordi i tilbagemålet, altså hvor vinklen som sådan egentlig er størst. Fordi det at sparke den ind ved fors